man. Hey, cool, now weg. Piss. Fuck, hvad skal jeg gøre? Vi har ikke flere kus. Hvem fanden kan jeg ringe til? Politiet? Vi skal jo på det fucking cool cruise. Piss. Og vi kan ikke få leveret flere. Vi skal have fandt i nogen. Ah, det er Kols, man! Det er dem, vi ringer til. Det er Kols, de hjælper altid. Telefonen ringer sgu. 4.5 minutter, ikke? Hallo? Det er Christian Bolle i Middelfart. Er det The Colts? Ja, det er The Colts. Fedt. Kan I ikke komme så hurtigt som muligt? Alle mine kult, de er stjålen, så vi kan ikke komme på kult cruise. Vi ikke sørge for at komme med det samme. Drenge, Bolle i Middelfart og brug for jer selv. Lad os rykke. Hvad sker der? Jeg sidder og kigger overvågningskameraerne. Han er der. Det er jo Rød Tyr! Rød Tyr? Det er superskurken over alle superskurke! Vi må efter ham! Vores ærkefjenden! Efter ham, drenge! Find ham, så kommer I med på Kult Cruise. Jeg har alle jeres guld! Så er der ikke nogen, der kommer til hende. Det var godt, vi fik ordnet ham med Rød Tyrmanden. Ja, han kommer ikke til at genere sig igen. Nej, det er helt sikkert. Ja, fandme godt. Så er vi. Skål på dig, ja. Endnu en sejr. Ikke noget af The Colts, jeg kan gøre. Nå, så er der kun Kult Cruise tilbage. Ja, det er sgu godt. Ja. Damer. Må der nogen, vi skal ud og redde det ud? Det kan vi håbe på. Vi klarer det meget. Det er damer. Det er Kold! Kom og redde mig! Mukai, pigen har brug for hjælp. Nu ligger på togskinnerne. Lad os rykke. Det er Kold! Hvem var det? Rød Tyr! Hvad gør vi? Vi må efter ham! Ved du hvor han er? På marinaen! Afsted! Thank you.
Jeg er faktisk ret god til at ramme. Er det en hest? Væk, er det en hest, vi får her, eller? Nå, jo. Må jeg få en ny bluse? Ja. Mikkel Bjørn, kom ind op. Filmer du? Nej, men tør du, skal sige go! Ja, for helvede. Go! Hvad sker der? Cut, ja, cut, for cut! Cut, det bliver en hammer! Helvede! Nu! Ravik er færdig! Okay, vi kører! Go! Ravik færdig igen. Pause. Vi er nu pause, Ravik. Kom nu, Tom Cruise! Jeg tænker lidt, kan ikke se det der toilet? Er du klar? Ja. Du klar? Ja. Go. Ah!